Hej. Hvis du gerne vil bo i landlige omgivelser, tæt på vand og flere skove, tæt på indkøbsmuligheder, tæt på motorvejen, tæt på flere store byer, ja, så tror jeg, at vi faktisk har sted til dig. Hej, jeg hedder Morgan Gerstorff. Sammen med min kone Gitte Ibi har vi boet her i Langebæk i 22 år. Nu er vi nået den alder, hvor vi søger et mindre sted. Og derfor har du nu muligheden for at erhverve det her sted. Det er et fantastisk sted med utrolig god energi. Der er noget, der hedder beliggenhed, beliggenhed, beliggenhed. Ja, og vi opfylder alle tre krav. Dels ligger vi i nærheden af skoler og indkøbsmulighed. Der er en lille by 5 minutter herfra, der hedder Stensved, hvor der er alle muligheder for indkøb. Så ligger der Stege og Vordingborg kun 17 minutter herfra. Vi ligger 7 minutter fra motorvejen. Vi ligger tæt på skov og vand. Ejendommen består af 460 kvadratmeter beboelse, fordelt på 2 huse. Det ene hus bor vi privat i, det andet bruger jeg som virksomhed. Jeg har en kursusvirksomhed, og jeg laver coaching. Men du kan bruge ejendommen til alt, hvad du har lyst til. Selve området er på 17.900 kvadratmeter. Udlagt som 2 haver, 2 indkørsler. En dejlig gårdhave og en stor fold, hvor du kan have heste eller have din egen urtehave. Der er mange muligheder. Det er et fantastisk sted, og vi håber, du har lyst til at se det. Vi håber, du har lyst til at kigge videre. Og hvis ejendommen ikke lige det, du har behov for, må du meget gerne dele videoen. I siger mange tak.